dame, eller hvad det nu er. Og nu skal du gøre det lidt hurtigt, fordi mor hun gider ikke det her ret længe. Hun bliver meget sur nu. Så tager vi ud, så får vi den lige vejet, og så får Mads og Lisa lige lov at tjekke, hvad køn det er. Og er vi i tvivl, så rykker vi selvfølgelig lige hårdt af for at være helt hurtigt, så kan vi rigtig få den der. Yeah.